Hej vægten! Så blev det august måned, og du skal selvfølgelig have din kort. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så smid mig en besked, så finder vi ud af det. Når det så er sagt, så er den her video for vægten, og det er sol, måne og ascendant. Det har været en svær tid for dig, kære vægt. Vi har... jeg skal lige have kortet op her. Vi har bærenes knægt, og der har, det har været mørke tider, og du har en tendens til stadigvæk at falde lidt ned i de her huller, hvor det er de sorte tanker, der styrer dig. Men den tid er altså ved at ophøre, fordi tingene begynder at lette endnu. Men du trænger altså også til det, fordi det har været en svær periode, du har befundet dig i. Når det så er sagt, så har du ligesom, du har virkelig kæmpet. Du har slås, og du har kæmpet, og du... og nu er du altså ved at være udmattet, men jeg vil altså også sige til dig, det hårde arbejde, som du har været igennem, det betaler sig altså, fordi du har 10 mønter, og du kan se på det her fantastiske kort, hvor vi har den her fe, som er ved at hive en stor pose guld hjem. Så det betaler sig altså, det hårde arbejde, du har været igennem. Det har været hårdt for dig. Altså, der har været mange tanker omkring, should I stay or should I go? Skal jeg finde noget andet arbejde? Der har været mange tanker omkring hele det her arbejdsprojekt, som du har, som du har været i gang med. Men på nuværende tidspunkt, så er du altså i den her fase, alle de her kort, de klistrer fast til mig, så er du altså i den her fase, hvor du er nødt til at tage et hvil, du er nødt til at restituere, du er nødt til lige at trække vejret og mærke efter, hvordan du har det. Hold noget ferie. Hvis ikke du har holdt ferie, så hold noget ferie. Hvis ikke du kan tage en uge, så tag et par dage, eller tag en halv dag, og så gør noget godt for dig selv og for din sjæl, for det trænger du i den grad til. Men ved, at alt det hårde arbejde, det tjener sig altså, og nu kommer der altså en økonomisk gevinst til dig. Du kommer til her i august måned at sidde på din trone og tage imod alle de her lækkerheder, som kommer til dig. Der er kærlighed, fordi vi har, vi har elskeren hernede, så der er altså også kærlighed til dig derude. Der er rigdom på vej, så har det været en periode, hvor det har været lidt det økonomisk lavvande, så begynder der altså at tække penge ind på kontoen igen. Står du uden arbejde, så vil du med al sandsynlighed få arbejde igen. Er du førtidspensionist, eller har du søgt om pension, så vil der altså falde noget klarhed, så der kommer balance igen på i forhold til økonomien. Når det så er sagt, så er der altså også en masse lækre frugter på det her kort. Befinder du dig i et forhold, hvor I har forsøgt at få børn, så er du altså særlig befrugtsom i august måned, og det er jo ikke helt tosset at have den på tapetet. Der er altså et nyt projekt på vej. Vi har stavenes knægt, som står her og venter på at få lidt hjælp til det her projekt, han er i gang med. Så ved, at der er altså hjælp at hente. Du skal bare huske at ytre det og sige højt, at jeg har brug for hjælp. For der er hjælp at hente til dig. Husk at restituere.
Husk at trække stikket, og husk at passe på dig selv, og nyd at være i nuet. Nyd den gode udsigt, hvor du befinder dig. Så den her depressionslignende stresstilstand, den ikke får lov til at tage over, fordi det er bestemt ikke rart. Når det så er sagt, så har jeg lyst til at sige til dig, at du skal være patient, du skal være tålmodig med dig selv, du skal være tålmodig med hele den her proces, fordi det går måske langsomt lige nu, men du er altså en god periode, du er på vej ud af den her depressionslignende tilstand, eller de her negative tankemønstre, som du har på har været i hvert fald i juli måned. Så det begynder altså at lysne for dig, og der er altså en bedring i din økonomiske tilstand. Det er altså meget vigtigt for mig at fortælle. Go with the flow. Flyd med strømmen og bare være til stede. Du behøver ikke at knokle så meget, som du har gjort tidligere. Det er okay bare at følge med strømmen. Så kan du tage dit tag, når det er sådan, at du er kommet ovenpå igen. Så husk lige det. Så har du fået clear aura. Og clear aura, det er jo min nye kort, dem her. Clear aura handler om at være til stede, hvor du får god energi. Så omgiv dig med mennesker, som gør noget godt for dig, som giver dig noget godt. Og hold dig væk fra mennesker eller steder, som dræner dig. Fordi vi vil gerne have dig ud af den her depressionslignende tilstand. Og derfor er en af måderne at passe på dig, det er simpelthen at få en stund kun at være sammen med mennesker, som gør dig noget godt, og som giver dig noget positiv energi, og som kan give dig lidt et spark i den rigtige retning, fordi det trænger du altså. Det trænger du til, fordi du ligger lidt på laurbæren, eller hvad er det, man siger. Men det har også været en svær periode for dig, så husk lige, træk vejret og vær til stede og vær god ved dig selv. Det er i øvrigt også det næste kort, der siger, rest. Husk at holde en pause. Jeg kan ikke sige det nok gange. Husk at være god ved dig selv og gør noget godt for dig selv og din sjæl. Så måske du skulle tage veninderne med i spa. Måske du skulle invitere nogle venner forbi til lækker middag og god mad, eller måske du bare skulle tage din søn eller datter i hånden og gå en lang tur langs stranden, whatever that works. Men gør noget, som gør dig godt, og du skal ikke gøre det af pligt, du skal gøre det af lyst. Det er også rigtig vigtigt at få sagt. Når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også trukket en krystal til, hvor du kan hente din energi her i august måned. Og du har fået en gul jaspris. Kontrolproblemer. Brug din gudgivende styrke og kraft i stedet for at frygte, at andre måske prøver på at kontrollere dig. Ja. Så har du fået lidt at tænke over. Jeg vil lige sige, at bundkortet i tarotoplægget, det er det 8 mønter, eller 8, hvad hedder det, 8 bæger, røvl. Og 8 bæger, det handler altså om at forlade en situation, som ikke er god for en. Så gå i tænkeboks. Hvad er det, du bør gå fra? Hvad er det, du vælger at gå fra? Er det den depressive tilstand? De sorte tanker, det der tynger dig, er det det, du vælger at gå fra? Er det et arbejde, der er for krævende, der tager for meget af din tid og din energi og dit overskud fra din familie? Er det et venskab? Er det en
Er det et forhold? Ja, you name it. Det ved du bedre, end jeg gør, for det her det er en generel læsning. Men du vælger altså at tage dine ting og gå i slutningen af august måned. Det lyder enormt spændende at se en udvikling, der er til dig i august måned. Jeg vil sige tusind tak, fordi at du følger med inde på min side. Tak for alle de fantastiske kommentarer, du kommer med. Jeg ønsker, at du får en helt igennem fantastisk august måned. Jeg holder ferie uge 33 og 34, så der er jeg altså ikke til at få kontakt til, men smid mig en besked. Jeg skal nok vende tilbage, og så finder vi ud af det. Må du få en helt igennem fantastisk august måned. Vi ses i september. Hej!